I er fucking drøn. Jax! Så er det to Jax! Så er det validt igen! Jeg kan simpelthen ikke se bort fra det her, den her hånd her. Hvis der er en, der sidder med et overhånd, et over, hvad hedder det, en hånd, et par over det, så er der simpelthen ikke noget at gå ved. To Jax, mit musik røg igen. Validt! Please, validt, jeg mener det. Kan du ikke... Validt, jeg ved godt, det er ikke at se tit. Men kan du ikke hjælpe mig igennem den her hånd her? Validt! Please! Please, validt! Nu prøver vi at lave med at lave den der. Nu prøver vi at bet 10.000 ud i den så. 10.500. Nu prøver vi at lave 3 gange big. Nu prøver vi ikke at lave 3 gange big lige ud. Jeg håber ikke, der kommer en hånd eller et kort over Jack. Der vil nemt ikke så tænke, ja yes, endelig går hun. Nu får jeg et fisse. Du har en god røv. Vi laver lige quick race ham der, jeg var tusind. Han skal ikke sidde her og spille smart. Han skal ikke sidde her og spille smart. Så længe det er mig, der hedder Ella. Hvor du lækker. Nej. Hvor du lækker. Fuck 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 hvor du lækker. Jeg finder mig ikke i det der mere. Jeg er nummer 3 ud af 50 nu. Gå væk med det. Follow to this. Fuck, hvor du lækker.